Mit navn er Jens Andersson. Du har sikkert snakket med en sød mand eller en pige og fået en lille introduktion af, hvad det er, det går ud på det her. Du har i hvert fald også fået en mail, hvor linket er til denne her lille informationsguide. Det jeg vil nu, det er lige vise dig rundt på 3 forskellige hjemmesider. Jeg kan fortælle, at vi har været lidt over et halvt år om at bygge det her setup op, så det er ikke noget, vi lige er klar på en formiddag. Men jeg vil starte med at ligesom vise dig denne her side, som hedder Landsdækkende Behandlernetværk, som er en hjemmeside kun til behandlere. Det vil sige, at alle de behandlere, vi skal have med, det er jer, der skal bruge den her hjemmeside. Det her, I kan se, hvornår der er webinar og så videre. I kan se, hvilke byer, der er klar i Danmark og så videre. Så det er faktisk jeres side. Det er ikke noget herre for Danmark, der skal ud og have en behandling, skal se på nogen måde. Men I kan følge lidt efter min mus her, så kan I se, jeg vil lige starte med at vise menuen. Vi har en forside, som I kan se her, og hvis man kører lidt nedad på den, skal jeg lige prøve at se, om vi kan gøre det. Så vi kan kunne se nu her, der kommer nogle ting frem, hvor der står, nu har alle større byer i Danmark deres egen behandlerhjemmeside. Lidt forskellige ting nede i bunden. Gå op i menuen igen, og der kan I så se, er din by klar? Og der vil I kunne se, at vi har bygget omkring 40 hjemmesider fordelt rundt i landet, og der har vi altså taget de største byer først, men vi fortsætter selvfølgelig til vi kommer op til en 80-90 byer i Danmark. Men klikker man på eksempelvis Hillerød her, så kommer man ind på den side, som tilhører Hillerød. Det vil jeg vise bagefter. Gå videre til webinar. Det er således, at vi holder et webinar hver eneste søndag kl. 20, hvor du kan komme på og høre lidt mere om det, du kan stille spørgsmål og så videre. Vi snakker lidt om tingene. Der er en kort præsentation af det her igen, hvad det er, det hele går ud på, og I skal faktisk bare klikke på linket hernede i bunden. Cirka 20 minutter før, jamen så er I inde på vores webinar, hvor vi så vil fortælle lidt om det her. Der er lidt om konceptet, hvad det hele går ud på i forhold til jer. Der er endnu mere behandlerinfo her. Man kan registrere sig her, man kan også betale, man kan registrere sig. Og når man har registreret sig og klikker send, jamen så kommer man videre til en betalingsside. Det er selvfølgelig også vigtigt. Vi har lagt her under uddannelse, der har vi lagt indtil videre nogle af de steder i Danmark, hvor man kan videreuddanne sig som behandler. Det kommer også til at være et kort, som er fyldt op med steder, hvor man kan uddanne sig. Og så en kontakt til os. Så det er sådan behandlersiden, som I kan bruge, som I nu har lyst til, og hvor der også vil komme information en gang imellem. Men generelt så er det vigtigt, kan man sige, det er at se, om byen er klar måske, og så webinaret, og så lidt om, hvad det hele handler om. Den næste side, jeg vil vise jer, det er en lokal side. Nu kiggede vi på Hillerød før, og det er altså sådan, de her sider ser ud, de her 40 sider, som vi har bygget indtil videre. Det hele går ud på, at her der kan man finde en behandler i Hillerød Kommune, og det har vi lagt meget vægt på, at man kan se, det er noget med behandling, der er nogle billeder af behandlinger og så videre. Vi har en lille slide her, som kører som tilhører os, kan man sige. Hillerød, find de lokale håndværker her, behandler her. Hurtig indsats og behandling giver bedre resultater og så videre. Altså nogle informationer, vi ligesom kan give ud til de mennesker, vi nu synes, der skal have det. Generelt selvfølgelig jeres kunder. Det der så er helt fidusen i det her, og hvorfor vi ligger så højt rated, skal jeg nok vise jer. Vi ligger dem rigtig godt fremme på Google. Det er fordi vi lægger artikler ud. Og her kan I se, har vi en massør, zoneterapeut i Hillerød, som har lagt en artikel ud med et lille billede, hvor man kan se noget om det at være gravid og massage. Og hun har selvfølgelig skrevet sit bog herinde og telefonnummer, man kan skrive det hele på, som man har lyst til, altså en reklame. Det man skal huske på med sådan en artikel eller reklame, der ligger her, det er, at den bliver liggende for altid på internettet. Så lægger I en artikel eller en reklame ud for jer noget på det her site her, jamen så vil den være der forever. Så husk at hvis det er et godt tilbud, lad den være tidsbestemt, for den vil ligge der altid. Og også en del af vores søgeoptimering. Mere kvalitet i behandlingerne. Det kan være nogle artikler, vi også lægger ud, som er relevante for behandlermiljøet, som vi typisk smider ud. Klikker man på den her, så vil vi oppe i toppen kunne se, der står www et eller andet, og den kan vi så tage og smide ud på Facebook og dele den derude, og på den måde får vi en masse mennesker herind og ligge. Vi har en menu, hvor der er en forside selvfølgelig, det er den man kommer ind på.
Forsiden er som sagt delt op indtil videre på vores side, og her hvor I kan smide artikler ud, og det er som de artikler, det er nogle I sender til os, og så lægger vi dem ud. Vi vil ikke have folk ind og skulle sidde og rode i vores systemer, fordi så vil der vil gå tumult i det hele, så det er altså noget, vi gør for jer. Til højre har vi en kontakt også, som jo er telefonnummer til os, og hernede kan I se, der er vi så delt op i kategorier, således at skal man have fat i en akupunktør, så klikker man på en akupunktør, og kan få så et kort frem over Hillerød, klikker på akupunktøren her, og kan så ringe til hende, eller man kan klikke på den, og komme ind og se lidt mere om den her profil, hun er liggende herinde. Så det er typisk sådan, det ser ud. Man sætter nogle flotte billeder ind, lidt om klinikken, og lidt om, hvad man laver, og så har vi heroppe selvfølgelig de informationer, som kunden skal bruge. Man kan også, der er også link ind til jeres egen hjemmeside, så der er faktisk, hvad der skal være på denne her profil. Tilmeld behandler, der går man ind og tilmelder sig selvfølgelig, der bliver man linket over på vores hovedside, og udfylder den formular, man skal, og så er man faktisk på inden for 24 timer. Så det er en kommune. For lige at kigge på den her side, så vil jeg gå ind bagved og kigge. Men nu så vi lige nogle af de behandlere, der er lagt på. Vi har faktisk lagt 3 behandlere på, som bare har ligget der, mens vi har bygget det hele, og der er intet sket, intet gjort. Den har bare ligget på internettet og hygget sig derude. Og der kan man se alligevel, at de her 3 massører har haft henholdsvis 150 besøgende, 144 og 125, og det er faktisk uden vi har gjort noget. Og der kan I se, at vi er startet op på en små 5-6 måneder siden med at bygge det her, og der har de så ligget der siden. Så det er ret mange, der vil ind og se den her profil, uden vi faktisk har gjort noget som helst. Jeg vil også vise jer en anden ting. Hvis vi går ud her på Google, så skriver vi Hille. Vi skal have noget behandler først, tror jeg. Behandler i Hillerød. Sådan der. Klikker vi. Så vi kan se, at vi får omkring 200.000 resultater, altså omkring 200.000 hjemmesider i Hillerød. Og ligger vi der, det gør vi sørger, vi ligger hernede, find din lokale behandler i Hillerød Kommune. Klikker vi på den her, så kommer vi direkte ind på siden. Det vil sige, at vi ligger allerede på side 1 på den her side, som vi faktisk dårligt nok kommer i gang med. Og det har noget med den måde, vi bygger tingene op på at gøre, og så det, at vi laver ting i WordPress, gør også, at vi bare kommer frem, der hvor vi skal være. Så tingene er i orden, vi ligger rigtig godt søgeoptimeringsmæssigt, og jo mere vi får ind af artikler fra jer og så videre, og vi selv lægger ud, jo mere vil vi være på side 1 med alle mulige mystiske ting og sager, som relaterer til behandlermiljøet. Vi går lige ud igen. Så denne her side er altså allerede ret godt besøgt, selvom vi ikke engang er gået i gang endnu. Det vi også er i gang med nu, den side her er lige blevet færdig, hedder GoPatch Erhverv. Og det vi faktisk gør nu her, det er, når vi har fået bygget en kommune op, og den kører nogenlunde, der er de behandlere, vi skal bruge, jamen så går vi ud til de lokale virksomheder og sætter dem nogle sundhedsordninger. Og der bruger vi selvfølgelig det netværk af behandlere, vi har. Og den er sådan delt op, hvor man kan læse lidt om os. Man kan hente en brochure, så kommer der en PDF-brochure frem. Man kan læse lidt om mindre virksomheder og sundhedsordninger og større virksomheder. Vi har det sådan med mindre virksomheder, der er det jo typisk sådan, at de har en behandler tilknyttet, eller vi går ud og uddanner en sundhedsfaglig person ude på virksomheden, som tager sig af det derude i samarbejde med det behandlernetværk, vi selvfølgelig har. Så det vi jo prøver, det er at få en behandler ud, måske hver anden onsdag på en virksomhed, hvor man kommer ud og giver dem noget massage, noget zoneterapi, eller hvad det nu kan være, vi aftaler. På større virksomheder, der har de typisk behandlere på stedet. Det kan være fra mandag til fredag. Der er en behandler af forskellige arter i måske 3-4 timer om dagen. Det er meget normalt på større virksomheder. Så det er en let fase 2 ting med at komme ud til de her sådan, virksomheder. Det var sådan lige i første omgang det. Jeg synes, I skulle gå ind og melde jer til på webinaret, og så er I på her næste søndag, og så kan vi snakke lidt videre, og har I spørgsmål, så kan I så stille dem der. Eller give os et kald. Tak for nu.